Skal vi lige prøve en omgang? Kører vi til game? Er du god til Fall Guys? Jeg har aldrig prøvet det før, bros. Hvad fanden er det? Det er Fall Guys. Skal du carry Fall Guys, eller hvad? Er det ikke bare Battle Royale, bare med fucking gummikarakter? Jeg aner ikke, hvordan man styrer det her chat. Smurf! Jamen, skal jeg på den her? Oj! Nej, unpuck! Nej, unpuck! Ui! Hvordan er det, man sådan kommer frem af? Hvad er det her? Hvordan er det, at man sådan kaster sig selv? Wow! Nej! Svæv! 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 Hvad er det her? Hvorfor kan jeg ikke dolphin dive? Hvordan gør man? Hvad er det her? Hvad er det her? Hvad var det engang? Hvordan fanden dolphin diver man? Der stod de der controls der, man sådan... Hvordan dolphin diver man? På E? Er det på E, man gør det? Woo! Fuck, der griner der. Det er sgu da bare Pummel Battle Royale, det her, stort set. Koster 20 euro. Keep balls in your area. Ah, yes. Nå, er det team-based nu, eller hvad? Keep balls in your area to earn points for a team. Oh, Rocket League. Er det sammen, man gør det? Det er med control, man gør det. Fuck, der er meget kaos med den der skide bold, altså. Lad os tage en der andre. Åh. Oh. Jeg skal ikke jinx med teams, mates. Oh. Man kan også bruge musen. Man kan også bruge musen til det. Fuck, smart. Kan man slå folk, eller hvad? Fuck. Oh. Hovedstød. Oj. Nej. Nej! Jeg er fandme dårlig til det her. Jo jo, nej, hvordan er det så gode til at holde den over på deres side? Seriøst, det er unfair det her. Oh my god. Hvordan fucker vi så meget op, mand? Fuck, vi timer ringen. Seriøst? Hvordan har vi ikke en eneste bold over på vores side? Kom nu. Skal vi bare have over på vores, den der. Seriøst, hvordan kan de hoppe så højt ud der? Og vi har en bold nu. Kom nu. Men sidste. Ja. Oj. Nej, den skal bare blive herovre. Nej. Hvorfor er det overtime? Fuck, det fucker op, den overtime der. Ej. Det er ikke min skyld, mit hold er ringe, jo. Fuck, det er nede, man skal løbe den måde der. Ligesom i Warzone. Push your ball to finish as a team to qualify. Qualify for what? Nå, selvom mit hold er tabt, så eller hvad? Nå, lol, det er engang mig, der spiller. Wow. Nogen, der er med på at game det. Nogen, der er klar på at game det. Prøv lige igen. Prøv at try it, chat. Jøl, man skal dø til, at der er nogle teammates, der ikke kan finde ud af det. Han er invited. Snilt. Kan du komme ind i Discord, så chiller vi. Er det sjovt? Jamen, det er lidt ligesom Pummelgram. Bare man kontrollerer det. Bare det ikke er så meget brætspil. Det er faktisk Battle Royale, bare med minigames.
basically. Så er vi i gang. Jeg er fandme noob til det her. Jeg har haft travlt med at grind double XP hele weekenden, så jeg slet ikke kommet med på Fall Guys-hypen. Jeg tror også godt, jeg har spillet 2 games eller sådan. Nice. Så smøger vi. Skal smadre os, det er klar på gram. Få spillet, så join Discord. Bare sjovt. Det er jeg fandme klar på. Det er lækkert. Oj. What is this? Why I am running backwards? That is not what I am supposed to do. Ej, hold. Hold. Kom nu. Skal man holde inde på dem der, men... Oj, shoot! Let's go. Er der bare nogen, der bare bliver klunket over, eller hvad? Ja, jeg tror, der er nogen, der bliver fucked. Og så redder jeg ned i bunden. Ah, rip. Whoop. Ah, rip. Ej, jeg er også nede i bunden. Du skal fandme skynde dig, hvis du skal qualify. Jeg kan se, der er på stykker foran mig. Der er fandme mange foran mig her. Nej, jeg troede ikke, man skulle hoppe. Rip. Bro. Cringe. Bro. Den når du ikke. Fuck, man, altså. What is this? Fuck, hvor er det jøl, mand. Er det ikke bare Super Mario lige før? Det er nemmere med controller. Er det det? Alright. Light mig, din lille noob. What the fuck, mand? Nå. Altså, jeg er allerede i lobbyen, så du behøver ikke at mig. Er det dig, jeg sidder invited? Jeg tror, det er Kram, jeg sidder invited, mand. Hvad fanden laver jeg? Jeg er bare sådan en pink dille, du er. Jeg står bare og chiller. Jamen, jeg har invited dig, Kram. Jeg har i hvert fald også inviteret Risk 3 gange i hvert fald, så. Jeg er legit bare brainfart, ja, mand. Sådan der. Kan jeg ikke ændre mit navn? Jeg gider ikke hedde Fall Guy 3232. Det tror jeg, man skal betale for. Ja, hvad så skal der tøj på? Jeg går lige ind og ændrer mit klasse 2 sekunder. Jeg skal... jeg vil have en kage. Wuff. Jeg er en fucking ulv, mand. Hvad så? What the fuck, Toxic? Så har du bare taget mit design. Literally copycat. Hvad? Hvorfor har du taget mit? Okay, du vi på. Bro, du er Toxic. Du er Toxic, bro. Du rører så meget i gulvet, mand. Du bliver krunket, okay. Bro. Forstår du? Held og lykke med at komme til Kolding uden dæk i morgen, dit svin. Fucking jokes on you, jeg tager færgen. Ja, okay. Du er klar, hvis du kan komme til Kolding med færgen. Ja, ikke? Jeg må på den båd der. Jeg ligger nummer 1. Det er bare dobbelt med i bunden. Oh. Det er bare dobbelt med i bunden. Og så hop på space. Det er de controls, du skal bruge. Hvorfor? Tænk kan jo ikke for nu at hoppe ordentligt, mand. Kom nu, man! Fuck, det er toxic, det spil her, mand. Jeg er færdig, boys. Jeg er helt done. Hvorfor? Jeg er ikke så sur, der. What the fuck, toxic? Later, bitch. Later. Nej. Hvordan? Nej. Vi ses, Kram. Jeg sidder for at se Kram. Hold lige kæft. Thanks, Kram. Easy. Oj! Yes! Eliminated. Hvad er så pissed? Easy. Kan man ændre sensitivity, eller hvad? Hvad er det derfor? Nå, ja, det var derfor, du kunne ikke ramme noget. Jeg har 600 DPI. Det er da lige meget. Altså, hvis jeg siger bare, hvis jeg havde den sendeste dag i virkeligheden, ikke også? Så ville jeg legit veje 10 kilo. Fucking gratis cardio, mand. Så har jeg bare 1000 kalorier. Nice. Så hurtigt går det. Det er som når jeg laver helikopteren, så forbrænder jeg også bare 1000 kalorier, fordi den er så tung. Jeg skal finde Jax. What the fuck? Er kvalificeret du, eller hvad? Wow, hvor kan folk ikke finde ud af at gå? Fuck, det er toxic, det her. Nej. Ja, tak. Hvor kan jeg ikke se dig? Der er du, din lille noob. What the fuck? Det skal være toxic. Ja tak. Du vil lige hoppe over på den der ping. Nej! Er det ikke dig det her? Nej. Du lever på sådan en orange ikke? Der var noget. Nej, jeg gør ej. Hvad fanden? Du har en copycat mere? Ej. Er det dig, der ligger og spiller rundt? Ej. Heller ikke dig. Det er jo sværere at vinde det her end Warzone, basically. Warzone, det her er også giga nemt. What the fuck, bro? De første win, det var mig, der carried. Er det... Løber du på den orange nu, eller hvad?
Altså, jeg er helt anden ved slutningen nu. Ej, jeg sidder og kigger på en eller anden, der er helt skrevet. Jeg håber ikke, det er dig, det her. Ej, jeg fucked up. Oh shit. Jack, så er dig, der på vej op på den lille af? Jeg er på den lille af. Er du på den blå nu? Nummer 7. Hvis det er Jax, jeg kigger på lige nu, så qualifier han ikke. Det er sniksnak. Det er sniksnak? Det er sniksnak. Hvad har I på for en outfit? Nej! Du vil lige, jeg gjorde det. Fuck dig. Er der der er ulv med sådan nogle Sådan på engelsk? Eller sådan det der med det der drysning? Ej! Fuck, hvor er det lort det her. Er du også qualified eller hvad, Gram? Nej, nej. Jeg spekterer mig. Du er også stadigvæk i gang. Ah, kom nu. Nej, jeg er i gang. Hvad er det her for en lorteplade, mand? Så nu! Er der rammer det ikke? Nej! Seriøst, jeg taber det også, fordi folk de bare er fede og vejer for meget på de plader her. Det er derfor, du skal være foran alle nuksene. Du skal være foran alle nuksene. Jesus. Man vinder. Det er så godt, at du kan gøre noget. Ro på. Nogen har glemt at tage klokken sko på.